er de 99,9%. Og jeg kan godt fortælle jer, at Danmark kommer til at skrive historie. Fordi det, der sker nu, det er, at alle er i gang med at vågne og stille spørgsmålstegn til det største bedrag, vi nogensinde har været med til. Alle jer, som står herinde, I vil kunne se jeres børn i øjnene. I kunne se dem i øjnene og sige, ved du hvad, jeg kæmpede for din skyld. Jeg gjorde det for din skyld. Der kommer en dag, hvor ordensmagten skal spørge sig selv, hvis side er du på? Når vi har militæret en hærchef, som kan stille sig frem og begå lovovergreb og gøre det med glæde, fordi regeringen har bedt ham om det. Hvem er det, han har sat til for at beskytte? Det er Danmarks befolkning! Når regeringen smadrer vores land, så kæmper vi! Bare lige en praktisk ting til dem, som er i talerrækken og skal på talerstolen, som, eller heroppe og tale i løbet af den næste halve time, eller sådan en halv time frem hele tiden. I må godt komme op og ind.